Fiskeriet efter sommertorsk er en af mine helt store favoritter. Kombinationen af sol, sommer, let grej, hugvillige torsk og lavt vand er noget helt fantastisk. Samtidig er det noget fiskeri, som alle kan være med til, og som ikke kræver de store investeringer i grej. Fiskeriet efter sommertorsk på Øresund adskiller sig ikke fra mange andre steder. Og det I ser her i filmen, kunne sikkert godt være optaget et andet sted i landet. Det er nu den stil, du fandt før, der stod så mange, så... Den kommer der. Åh, den står godt der. Prøv bare at lade stoppe her. Første hook. Se, hvad der sker. Så første drev. Første nedsvirring. Ja, der var den også der. Kommer en ordentlig stime igen her, Tom? Dobbet er helt lige ude, kan jeg? Dobbet er lort i det. Ej, nu skal vi helt til bunden her, fra. Ja. Ej! Jeg tror, jeg er kommet for langt. Jeg tror slet ikke, jeg var oppe i vandet. Jeg var slet ikke nede på bunden, men jeg troede, der var den her. Der er mange. Åh, det rører ikke. Der er fint i dag. Ja. Den kommer langt bagud. Åh, så er det fint. Klap der.
kamelen. Der står mange tår. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvor bunden er her. Hvis du ikke får fisk der på vej ned, så er jeg sgu ikke glad. Den er jo ikke bunden. Tror du, det er kutter, ham der har gang? Ej. Jeg skulle lige til at se. Så går vi ind. Ej, jeg er nået til bunds. Jeg er nået på et tag. Det skulle være en fin fisk, det der, Tom. Vi filmede under vandet to gange under optagelserne til denne film. Den første dag var der en let vind og en jævn strøm. Og fiskene stod denne dag meget frit i vandet og viste stor interesse for jiggen foran kameraet. Hundredvis af hug, før jeg får fisken. Det er helt sikkert. Thank you.
På den anden tur, hvor vi filmede under vandet, var der stort set vindstille og kun en svag strøm. Fiskene stod her tæt på bunden. Faktisk så tæt, at vi ofte havde svært ved at skelne fisk fra bunden på ekkoloddet. Men som du kan se på filmen, var der masser af fisk. De var bare ikke videre interesserede i jiggen, da grundet forholdene ikke bevægede sig så meget. Vi fangede dog masser af fisk også på denne dag. En kort snak om grej. På en rundt så kan man næsten fiske det her fiskeri med en slags grej. En let kølstang med kastevægt 30-40 gram, eller lidt kraftigere, en let pirkestang eller noget. Men det er klart, at man kan forøge sine chancer, og også gøre fiskeriet lidt sjovere, hvis man har det rigtig grej. Jeg bruger to forskellige stænger. Jeg bruger den her, som er en Kensaki. En 6 punds havstang, som jeg faktisk både bruger til fladfisk og meget andet, men den er glimrende til det her lette torskefiskeri. Hjulet er et SG 17, som har tæller på og en rimelig god bremse. Det er en god fordel, når man dyrker det her fiskeri. Tælleren kan hjælpe dig, fordi nogle gange så står fisken oppe i vandet, og så kan det være meget rart at vide, eller have en idé om, hvor man er i vandsøjlen. Et alternativ til sådan en stang kunne være til den her, som er en kort dødfældstang. Kastevægt op til ca. 60-70 gram. Det er en ret stiv stang, og ret kort. Den kan være, en fordel ved den kan være, at den er bedre til at sætte krogen i fisken, end et ulempe er, at den er sådan lidt mere hård, når man fisker med spunden lime i forhold til de rusk, som torsken den giver. Den har jeg også rækket op med et fiskesyke. Jigs. Ja, der findes mange på markedet. Jeg laver selv mine hoveder. Vægte på 70-100 gram typisk. Hvis det er meget stille, så kan man godt fiske med mindre vægt og sikkert få en lidt mere livlig tjek. Kroppene har jeg to forskellige typer, jeg fisker meget med. Det her er en grub-type i en 8 tommer, som går rigtig godt i vandet, selv ved meget lave bevægelser. Er der virkelig meget liv i den. En anden mulighed kunne være en chat-type hale, som denne her, som sandsynligvis nok ligner mere en fisk. Jeg ved ikke, hvor meget det betyder. Farver? Ja, det er nok en religionssag. Jeg fisker med alle mulige forskellige farver, men typiske torskefarver er selvfølgelig gul, grøn, rød, og nogle gange faktisk også mørke farver, som nok lidt bedre repræsenterer de krabber, som de typisk spiser på de her på det lave vand. Så det er det. Så er det spændende.
Så kan vi kigge lidt på fisketeknik. Svinger ned. Til bunden. Sådan der. I stedet for lige lidt op. Tilbage med bare hånden og tommelfingeren. Bløde bevægelser. Modsat en pirk, så prøver man ikke med jiggen. Og så hugger, kan I se? Så hugger. Tænker lidt igen her. Jeg hugger igen. Og så. Der var den. Ej, den slap. Den havde så spist børsteorm eller noget, som den havde lyst til at aflevere her. Prøv lige taktikken en gang til her. Ned med jiggen. Jeg synes, de snapper i den på vej ned også. Så er vi ude i bunden. Spolen over slået over. Stille og rolig bevægelse. De hugger i den dernede. Se hvordan kan se på stangen, hvordan de selv uden man gør noget, så hugger de i den. Det er en lille mindre fisk her. Det står 0-0 nu. Det står 0-0 nu. Ikke så meget bøvl der. Synes der er nogen der tager i den på vej ned? Ja! Nej! Jo, det gjorde jeg sænket bare lige ned før. Jamen den var ikke, den var ikke ved bunden. Fik du en? Er den ordentlig? Ah. Nej! Ja! Haha! Ej! Åh! Oh! Han slår med jigs! Helvede, mand. Står lige der på kanten, tror jeg. Det er sådan en OK-fisk. Ej, okay. Åh, den der. 1-0. Skal vi prøve at sejle ind over den? Ah! Nej, der er mange der, mand! Bedre fisk.
Nej, jeg er oppe. Åh, det ser godt ud, det der. Nej, der står fisk der. Ja, jeg har den oppe i vandet, mand. Hold kæft, mand. Den tog den på vej ned. Nej, den slap. Fuck. Ja, fin fisk. Min, det var sgu også en anden kaliber. Ej. Så er fisk herude i dag, der er jeg. Vi skal bare hen igen. Vil du... Ja, tag den her. Fuck! Er du sindssyg? Det er en god en, det der. Ej, Rapundus, der røg mit topøje. Jeg har en ekstra stang. Nej. Jamen, det er en 6-12, du har, ikke? Jeg har en 6'er også. Er det en 12-20 eller en... En 6-12. Ej, det sidder med en dårlig spas, det der. Ej, vi sidder her nu. Du... Spørgsmålet, jeg ikke bare kan få at klemme det. Prøv, det kan du typisk. Ej, så er det en fejler, mand! Når man fisker på større koncentrationer af fisk, er det stort set umuligt at undgå at fejle krogen fisk i ny og næ. Som du kan se på filmene, fisker vi vores jig meget roligt, og alligevel fejlkroger vi ind imellem fisk. På denne undervandsoptagelse kan man se, hvordan torsken med den bøjede hale næsten formår at fejlkroge sig selv på en stillestående jig. Når fiskeriet spiller, får man hurtigt fanget det, man kan spise. Og catch and release bliver en nødvendighed, hvis man vil fortsætte det sjove fiskeri. Den mest gunstige måde at lande fisken på, er ofte med et greb under gællen, eller simpelthen ved at løfte dem i linen. Gaf og net bør kun bruges på fisk, man er sikker på, man vil have med hjem. Der er også en flot fisk. Det slidsomme arbejde tilbage. Og det gør os allerbedst.